Dag, i dag får vi besøg af Rafael Nadal. Ham der er fættermand. Nå, som I kan se, har jeg sat noget her. Lige prøv at se. Det er en lille biografstol. Hvornår kommer ham der fætterfanden, humperdinken? Du fylder. Okay. Hvad? Sagde du noget? Nej, det er det. Jeg kan bare også godt lide min ketchup. Så bare, den betyder bare alt for mig. Ligesom en synd for mig. Det er den her. Den jeg scorer alle pengene. Derfor er jeg bare en spiller tennisspiller. Det kan godt være ham der Djokovic-manden der, han tror at han er så god, men altså. Hvad så? Spiller du sammen med Karolina Wozniacki eller hvad? Du skulle da dansker. Jeg hader Danmark. Danmark er dårligt land. Så hader du også mig. Nej, jeg er faktisk ikke dansker. Jeg er faktisk englænder. Jeg er fra Schweiz. Og mig elsker Schweiz. Schweiz. Switzerland. Skal vi spille lidt tennis? Det er jo snart, mand. Du må ikke skyde den for næste mig, mand. Det er skyde farligt. Det siger vi tak. Ud med dig. Ud. Skal jeg have skyldet? Hey, drøm mig. Ud med dig. Ud. Ja. Jeg skal ud. Jeg skal ud med dig. En tennissko. Jeg kan ikke vente den. Nej, ud med dig. Få den her. Jeg skal have den nu. Så kommer du ind. Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal finde på. Det laver du mig. Hvad skal jeg finde? Nå, videre til YouTube. I dag skal jeg lave hækkeløb. Jeg har dræbt den her delfinisten. Nå nej. Bedre mand. Nå, men videre til hækkeløb. Det er det, jeg lovede, I skulle se. Tror jeg. Og vi får også besøg af sådan en FIFA-nørd. Han sidder allerede parat herovre. Kan du sige hej til kameraet? Nå! Det er ikke tid. Det var fættermand. Det er fættermand, der sidder og spiller. Oh no! I am ikke fættermand. I hedder Staus Ginger. Nå ja. Ej, kom ind på Færøerne. Jeg skal også se fodbold. Ej, ham der fættermand, ikke din fætter. Han går, det er vel fætter. Nå ja. Shh, ikke sige det til nogen. Jeg tror, han forsvandt. Kan han lige flyve? Han er her ikke mere. Han er væk. Nå. Det var ikke så godt. Nå, men det kan ikke komme ud med de dække. Hey, skal vi lige sætte noget musik på imens? Vi kan godt spille FIFA-musik, det kan jeg lide. Det er noget, jeg kan lide, mand. Sådan noget FIFA med musik. Hey, du ødelægger kameraet. Jeg ødelægger ikke kameraet, mand. Mig og bare lige ude for at lave en ny sang til og så skal bare lige finde en plads. Hey, kan du lige nej.
jeg kan ikke gå med sådan noget. Opa, Gangnam Style. Op. Opa Gangnam Style. Gangnam Style. Det der er musik, man godt kan lide. Nu siger det ikke noget. Altså, jeg kan godt stoppe det, hvis du får lige det. Opa Gangnam Style. Gangnam Style. Opa Gangnam Style. Hey, hvad laver du, mand? Jeg slukker. Hvad ser man? Det er et program. Ikke en danse. Gangnam Style ikke er dans. Jaha, hvad er det? Måske kan du finde også. Det er lige så det, man så på hovedet. Tænk på, når der var en Gangnam Style. Nu tager der lige lidt tid. Og en Gangnam Style. Nå. Videre til bifanatten. I'm standing so still. Hvem fører? 0-0 på grund af dig, mand. Nå. Du distraherer mig, mand. Nå. Det var ikke så godt. Nej, det er ikke så godt. Du styrer mig. Du er kun på kamera. Du er kun på kamera. Jeg kan ikke lide FIFA. Jeg Jeg synes, vi skal droppe reality. Eller hvad det nu var, jeg lavede. Og bare gå over til helt normalt. Det er det. Fodboldprogram. Nej, det er ikke Så også lige sparke til en musting. En firkantet blå musting. Eller jeg ved ikke, om det var en musting. Undskyld for mig, men for dig. Tag til. Hey, du død? Er død, mand? Jeg skal gå filme mig for nu. Kom, den her. Jeg kan ikke drive sådan musik. Min næste tid var færdig, du var død i 4 timer nu, mand. Ja, 4 timer. Nå, vi ses. Næste gang her.